personlig beskyttelse mod radioaktiv stråling. Gå indendøre, der er du bedst beskyttet. Jo mere fast masse, f.eks. murværk, og jo større afstand der er mellem dig og de radioaktive stoffer i luften udenfor, des mindre bliver du ramt af strålingen fra dem. Derfor kan du få en god og hurtig beskyttelse i et hus, mens for eksempel tog og biler ikke yder nævneværdig beskyttelse. Hvis du ikke kan nå at komme ind, så har du et stykke stof for munden som et filter, så du ikke indånder partiklerne og forindrer stråling. Når du kommer ind, skal du straks tage tøjet af og lægge det i en plastikpose, til det kan vaskes. Gå i bad. Dermed vaskes de radioaktive partikler af huden. Vi vender tilbage senere med flere råd om personlig beskyttelse mod radioaktiv stråling.